Hej. Nu skal I bare høre. Altså, jeg prøver lige at vise jer lidt rundt. Og det er sådan, at når nu jeg går rundt herop, og jeg sidder på min pind, og jeg kigger på, hvor jeg går hen, så er der rigtig mange af jer, I går kun lige derned til. Altså, vi kommer gående op her. Jeg bakker lige en gang, og så går vi herop her. La. Og så drejer I den vej der. Og jo, der er rigtig mange spændende ting dernede. Det skal I have. Det vil jeg godt give jer ret i. Men er I også godt klar over, at hele vejen heroppe, og undskyld, jeg drejer sådan lidt, der er der også rigtig mange spændende ting. Altså for eksempel her, helt oppe i enden, har jeg altså gemt nogle ting, som er også julet og sådan noget. Fordi jeg er jo en julenisse. Og der kan I bare se her på sådan et bord her. Der er rigtig lækkert, meget flot jul. Der er blandt andet de her lysestager. Stjernelysestager. De er vildt flotte i sølv. Og der er faktisk sådan et helt sølvbord heroppe. Hvor jeg har gemt en masse ting, en masse godter til jer. Altså til jer, som har tålmodigheden, ikke? Til at bevæge jer sådan lidt rundt herop og komme ud i alle gemmerne. Og der er bare vildt mange ting herop, kan jeg godt fortælle jer. Det er også heroppe i den ende her, for eksempel, at årets julefarve, sådan mere eller mindre kobber for eksempel, det gemmer sig lige her på det bord her. Og det er altså en helt anden, altså I går rundt dernede, helt dernede i den anden ende, og så gemmer der sig sådan et lækkert bord her med en masse flotte kobberting på. Blandt andet sådan nogle flotte, prøv lige at se der. Prøv lige at se sådan nogle der. De er bare super flotte at lave adventsdekorationer i. Og så har vi også sådan nogle flotte lysestager her. Også bare mega flotte. Og kobbertal og alt muligt her oppe i den anden ende, hvor vi altså også har jul. Vi gemmer det lidt over det hele. Det var sådan set bare lige det, jeg havde at fortælle jer i dag. Og så husk at tælle nissehuerne, fordi at så kan I være med i en konkurrence, hvor I kan vinde en juledekoration eller en adventsdekoration lavet af Marlene. I sidste uge, der var det Louise, der lavede en juledekoration, eller der skal lave der bortløjt, sådan, I ved, hvad jeg mener. Og nu er det altså Marlenes tur. Og næste gang, så er det Stina. Og så bliver det Gry. Og så... så bliver det måske Kenneths tur. Hvem ved? Nå, kan I have det godt? Hej hej.